Her, her. Geil. Pickeren. Stod han? Ja. Nice. Der står han skulle stille for lang tid, til jeg bare kunne lade ham være. Ja. Var han her ved Puerto Rico? Ja. Under bådhuset her. Okay. Så det ser sgu da underligt ud, at der er to grunts, der slås med hinanden. Det kan da ikke passe. Var det dig? Nej. Jeg hører ham. Den er til dig? Ja. Ramt. Hvor er den inden over ved dig? Det er nede, hvor du kravlede fra. Ja. Godt brug, der er backup. Jamen, jeg er herovre nu. Har du hans lige? Vindes lige? Nej. Han har rød frakke på. Ja, kvinden. Han er oppe hernede. Nede? Der, hvor du var? Ja, okay. Jamen, jeg kommer helt rundt nu. Han er ved at hive sin ven op, tror jeg. Pige med rød frakke. Kan du ikke? Jamen, det... Oh. Du skal væk derfra, hvor du er. I vandet lige på den anden side af den port der. Prøv at tjekke porten. Se om du kan skyde igennem. Ja. Ej, det skal du ikke tage den chance. Ikke mindre du får den. Nå, bountyen er også over i Madonna, så det kan være, de smutter lige med. Der skal du ikke crouch walke. De er oppe. Der på... Opstå, mand! Opstå. Du bliver nødt til at kunne bevæge dig. Han kommer ikke ud igen. Du har lige ramt ham. Væk. Okay.
Nu. Han er over til venstre. Crouchwalker. Du er så easy target, altså. Nu skal du rush over og prøve at hive mig op. Yes! Det kommer jo ikke til mig, det svinger. Flot, det var hende, der nakkede mig. Det var lige vej op. Hvad har hun egentlig at gøre? Der er også en musik bajonet, dem jeg skulle hellere hente. Nej, det er nu, der tager mig. Ja, selvfølgelig. Hvad er det? Hun skød mig med en... den der pistol, der har langt skafte. Du kan se den der, den ligger der. Åh, den der, ja. Dolch Precision eller den der. Nej, jeg tror ikke, hun har smidt den for en Dolch. Den koster jo lige 800. Åh, nej, det er nok en... hvad den hedder? Den. Nå, jeg har også... De har taget begge mine våben, så jeg vil godt lige... Poison. Hende hernede har taget begge mine våben. Ja, okay. Der er en Nagant Precision der, men det er ikke en officer, og så en Poison Crossbow. Ja, okay. Nice. Der er ikke nogen skud nu. Der er en lort i vandet. What would you fucking do, Donald? Jeg booby trapper her. Ja. Pas på. I will take care. Var det dig? Ja, her. Der er baddies. Dem der går på glas står. Du bliver ramt, hørte. Ja. Hvor er de henne? Ned for enden af vejen. Over på din side? Ja. Prøv lige skal det igen.
besked på emulator på formiddag. Jeg er inde i bygningen. Okay. Jeg er ved at cykle rundt og angribe dem, der er udenfor. Der er sat tre traps herinde. Okay. Jeg kan høre en. Ja, samme også. Her. Fuck. Misses. En white shirt nede. Ja. Ja. Han er der næppe alene, tænker jeg. Okay, Klude er blevet sur. Han er henne hos mig. Cool. Stabby. Ah, nice. Var det en white shirt nede? Nej, det var en white chick. Okay. Jeg kan høre den anden nu. Ja, to. Det er også mig nu. Du hører det? Nu skal han have her hos mig. Han er nu. Prøv at lave lidt lyd. Der er lidt støj her. Move bare rundt nu. Fik ham. Sweet. Jeg ved ikke om det hjælper jer. Nå, jeg tror, du generede ham lidt, men han var i gang med. Han trak sin... Han havde også en martini med stabby. Okay. Har den gjort den klar til at rush med. Så ham den sorte, white shirt. Pas på traps. Ja. Det var ham white shirten der. Fuck, det var nice det der. En fire tone og en copperhead. Der fik jeg en lige fanning silenced. Eller er der en fanning på det der? Jeg tømte også hele magasinet. Skal man også, skal man ikke? Nej, jeg fik den uden at behøve at tage ham. Det er 1250. Mhm.
close in the gap. Jeg fik unlocket en knuckle knife. Og sniperen. Jeg fik unlocket en crack bomb. Fik sniperen nu.